Næste taler er Per Bøje, Randers, alt imens Tom Behnke gør sig klar. Høje Landsråd, forestil jer en overskrift i jeres lokale dagblad, at en borger i jeres by er død af blodtab. Ikke fordi vedkommende er blevet stukket ned på åben gade, og heller ikke fordi, at vedkommende har været involveret i en alvorlig færdselsulykke, men derimod fordi, at det lokale sygehus er løbet tør for blod. Det er heldigvis en overskrift, vi endnu har til gode, men vi kan lige så godt begynde at ruste os til den. For vi har mangel på blod i Danmark. Eller egentlig så har vi jo rigeligt med blod, men vi har for få bloddonorer. Det skyldes ikke dårligt arbejde i sundhedsvæsenet. Tværtimod så kører man utrættelige kampagner for at skaffe flere bloddonorer. Men hvad er så årsagen til, at vi mangler bloddonorer? Det er heller ikke de mange trofaste donorer, som efterhånden bliver sendt på pension fra donorkorpset efter mange års og i hundredvis af tapninger. Nej, det er alle de unge mennesker, som ikke træder i deres sted. Og hvorfor gør de så ikke det? Er det ren og skær egoisme? Nej, det er nok snarere en manglende opdragelse til at vise samfundssind. For tidligere generationer og for os konservative er det helt naturligt, at man er villig til at gøre en indsats for fællesskabets bedste, også fordi at det er i ens egen interesse. Men vi, i min generation, vi har jo været institutionaliseret siden vuggestuen. Vi er vokset op med, at det er fællesskabet, der har skulle bidrage til os, og ikke omvendt. I dag så venter folk på, at staten og politikerne skal løse problemerne. Hvis der er nogen, der bliver bidt af en hund, så må staten gribe ind og slå den ihjel. Hvis nogens bankkonto er truet, så må staten garantere dens indhold. Hvis en influenzaepidemi truer, råber vi alle på vacciner. Og når blodmangel en dag bliver akut, så forventer vi sikkert, at regering og folketing kommer med en blodpakke. Vi begynder for alvor at se bagsiden af velfærdsstaten. Den er blevet en vugge, hvor borgernes sunde fornuft og ansvarsfølelse er blevet lagt til at sove. Hvis vi konservative leder efter et projekt, så er det her. Vi må være dem, der trækker en streg i sandet og siger stop for den uendelige lovgivning og regulering. Vi må være dem, der råber op og vækker samfundsborgeren af dvale. Borgeren, der tager ansvar for sig og sine først. Kun beder om hjælp, når man har behov, og hjælper, når man har overskud. Vi må bare håbe, at når vi når til det, inden samfundsborgeren er død af blodmangel. Tak for ordet.